Hvad? Skal du have mad? Hvad? Kan du slet ikke sige noget af? Skal du have mad? Hvad? Skal du have mad? Hvad? Skal du have det her? Nej, du kan ikke lide det. Frida, du er så morsom. Du er så morsom. Hvad fortæller du? Hvad? Hvad fortæller du? Nå, skal du have kylling? Kan du godt lide det? Hvad? Ja. Er du klar? Give me 5.